Nighthawk, person 6. Stand by 5 minutter. Vi var ude at sejle i maj måned, og tanken var, at vi skulle finde tare, altså tangskov. Og så da vi kom derhen, så var der bare rigtig mange søpindsvin. Og så fik vi ideen, at vi skulle faktisk prøve at rydde den her fjord, og hvordan vi kan gøre det som et fælles projekt af frivillige og turister og forskere. Om vi kan gøre det her sammen som en form for dugnad. Yeah, I think it's been a population explosion, which we've certainly witnessed, and the result of that is far less seaweeds and far less life. And so to suddenly find this project, coincidentally, that was dealing with that very problem, it's where our heart's at, and it's what we're all about. And it's really nice to be part of a group doing something positive, eh? It's a lot of sea urchins left. This fjord alone, we expect that there's still about 5 to 10 million sea urchins. We've done quite a lot of good data collection over the week, and we have a little bit of improvements today. We also hope now today to find a good natural barrier. You know, it's better to talk and sit and have fun after the job is done, so to say. Men jeg tænker, at vi skal blive ved. Jeg tror, at vi skal have skabt en kultur, når vi satte de første frø helt tilfældigt, og så sagde de, at de værdsatte det, vi gør. De satte pris på det, de fulgte med, og det betyder faktisk, at folk er opmærksomme på projektet. Så jeg tænker, at jo mere vi gør, jo bedre og større bliver det. Alle kan bidra på sin måte, og det er jo det som er så flott med dette prosjektet. Du må ikke være scuba-diver. Du kan ta bilder, du kan hjelpe til med båten, sortering og data, og det er jo ekstremt mye forskjellige roller. Og ikke minst samarbeide med andre selskaper som også er glad i å bruke naturen som sitt klasserom. Jeg tenker særlig på turistbransjen, at flere aktører kan komme på banen her og bidra med mannskap og båter og liksom det som trengs for å få den skikkelige effekten. Jeg tror, at vi skal have skabt en kultur, når vi satte de første frø, at vi får et fælles mål. Og det viser det, at det kan man godt nå, hvis vi er gode til at arbejde sammen. Så vi prøver så godt vi kan med det vi har, og så håper vi at det kommer mer nå i kjølvannet av det vi har satt i gang her. Så det er veien videre for oss.